Der sidder en rose i et vindue. En sød lille lårende fyr. Hvad koster mon rosen i det vindue? Jeg håber, den ikke er for dyr. Jeg skal på besøg hos min familie. Min elskede rejser jeg fra. Men får hun en rose, har hun selskab. For en hund er det bedste, man har. Man læser så tit om slemme røvere. Der altid er ude på rov. Men tror de, min elskede, om natten? Jæger vovsen dem væk med et vov. Jeg har ikke brug for papegøjer. Og ikke kaniner i bur. Hvad skal jeg med fisk og med akvarium? En guldfisk kan ikke gå tur. Der sidder en vorse i et vindue. En sød lille lårende fyr. Hvad koster mon vorsen i det vindue? Jeg håber, den ikke er for dyr.